starte med, der startede vi med at have liberalisme, socialisme, konservatisme og socialliberalisme som store ideologier, som sådan hovedgrupper. Og ud fra det, der var der 4 partier, som var tilhængere af hver sin ideologi. Og for eksempel så var Venstre ved liberalisme, og Socialdemokraterne var ved socialisme, og de konservative, det var ved konservatismen, og de radikale Venstre var ved socialliberalismen. Og dengang der var det sådan bestemt ud fra ens erhverv, hvad man stemte på. Bønderne stemte på Venstre, arbejderne stemte på Socialdemokraterne, og de selvstændige stemte på de konservative, og lærerne stemte på de radikale Venstre. Og efter at Sovjetunionens besættelse af Ungarn i 1956, der blev mange demokratisk sindede venstrefløjsvælgere, de blev hjemløse, og hvilket så førte til SF's dannelse i 1958. Og efter den kolde krig, der samlede en række venstrefløjspartier sig til et større parti ved navn Enhedslisten. Blandt andet det kommunistiske parti og Venstresocialisterne. I 1973 opstod Fremskridtspartiet i protest mod de høje skatter. Centrum-demokraterne kom i samme år til som et midterparti, der appellerede til parcelhusejere og bilister. I samme 1973 I 1973 kom Kristelig Folkeparti i Folketinget. De ville have afskaffet fri porno og fri abort, men på trods af disse enkelte sager er partiet meget konservativt. De skiftede senere navn til Kristendemokraterne som signal om fællesskabet med andre europæiske kristendemokraters partier udlandet. Det nyeste parti i dansk politik, det er Liberal Alliance, og det er dannet som protest mod VK-regeringen siden år 2001, som siden dengang har svigtet de liberale idéer, blandt andet i forhold til, at de har lavet en stram indvandrerpolitik.